Helge Søgaard, som formand for Dansk Orienteringsforbund, hvordan er der så at stå på Nyborg Volle, historiske Nyborg Volle, med Svendborg OK som arrangør af DM Sprint? Jamen, det er jo helt fantastisk at være til DM Sprint. Masser af folk, solen skinner, godt vejr, og så er det jo frem for alt en enestående eksponering af orienteringssporten. Det foregår lige midt i en by, lige midt imellem alle mulige folk, som ikke kender til orientering, så det er jo en reklameplatform uden lige. Så det er bare dejligt. Hvad er dine egne forventninger til den tur, du skal ud på her om 18 minutter? Jamen det bliver en sjov tur, en spændende tur. Det er spændende at løbe sprintorientering i en by. Det er noget helt andet end at løbe i en skov. Det er nogle helt andre momenter. Det går hurtigt, det er fart og det er tempo. Det er bare sjovt, også selvom man ikke løber helt så hurtigt som dem, der er helt oppe i front. Landstræner for det danske seniorlandshold, og du har set banerne. Hvad forventer du af dagens konkurrence? Ja, det ser väldigt spännande ut och det är en trickig bana med volden som är en utmaning på vejvolden. Så att, jag tror det blir riktigt utfordrende for løberne. Hvilke kapaciteter skal udøverne have ligesom for at kunne gennemføre den her bane perfekt? Jag tror idag så gäller det att ha en beslutsamhet. Att vara beslutsam och ta snabba val och sen genomföra det till 100% och inte tveka eller som man säger danska töveri. Så det är bara att vara beslutsam och så ska de vara gott löpens. Hvordan er status på landsholdet PT? Ja, det är väldigt bra tycker jag på att vi har en ung trupp och sen har vi de lite äldre som utmanar de yngre. Så att, Sådan et mesterskab, der bliver lagt her på Nyborg Vold, hvor relevant er det for elitløberne? Det är väldigt relevant för att det är beslutsamhet och här är lite kupering och jag står och tittar på att VM i Trondheim kommer att gå runt Kristianstens fästning i Trondheim och lite kanterna det finns lite grann av det. Så kan man få en VM-billet allerede i dag? Nej, det kan man ikke få. Hvis man jævnfører danske arrangører med svenske arrangører, hvor godt gør vi det så? Jag tycker att man närmar sig väldigt mycket svenska arrangörer och det är inte lika mycket folk med, men alltså kvaliteten på banor är viktigt, kvaliteten på kartor är viktigt och det har varit bra på de danska mästerskapen, det måste jag säga. Maja, du er en af de dygtigste danske dameelitløbere, og du har valgt at bruge 3 måneder af din vinter i New Zealand. Og hvorfor gjorde du det? Jeg synes tit, at man går lidt død i orienteringen herhjemme, når det er så koldt. Så jeg tænkte, at det ville bare være helt perfekt for mig at komme derned og få 3 måneders træning i varmen. Hvad blev udbyttet af det? Altså, hvor godt er du kørende nu? Altså, jeg kunne mærke, da jeg kom hjem, at det tekniske, og jeg var heller ikke så stabil i terræn. Altså, men jeg har løbet, nu har jeg været hjemme i en måned, og der har jeg løbet rigtig meget terræn. Og det kan jeg godt mærke, at nu er det blevet bedre. Tue Lassen, du er den af de danske herreseniorer, der har gjort det bedst indtil nu i år med en flot tredjeplads til et stort norsk løb i sidste uge. Hvad er forventningerne til i dag? Nej, men i dag er ligesom første allervigtigste konkurrence for mig. Altså det er DM, og der står meget på spil, men jeg har en stor udfordring på sprintdistancen. Jeg er ikke så hurtig i let terræn, som det er her i Nyborg. Så jeg forventer rigtig hård konkurrence, og det bliver hårdt for mig at komme helt til tops i dag, det er helt sikkert. Hvad er det forskellen er? Fordi i sidste uge der løb du 1,5 time i barsk norsk terræn, og i dag skal løbe 12-15 minutter. Hvad er det, der gør forskellen? Jamen, det handler jo om, hvordan man er bygget op, rent muskulært og sådan noget. Altså, jeg er bygget bedre til at løbe i tungt terræn. Jeg har forholdsvis store, stærke ben, hvor der er andre her, som er mere lette. Og det får de gevinst af i sådan noget let terræn her. Michael Sørensen, du er U16-landsholdstræner og har været det et par år, og U16-landsholdet er meget succesfuldt i øjeblikket. Hvad skyldes den succes? Jamen, det skyldes flere ting. Først og fremmest så er det gået op for en masse af de unge talenter, hvor meget der skal til for at blive en rigtig dygtig orienteringsløber på sigt. Og det gør, at de i en ung alder giver den en stor skalle for at nå det, de gerne vil.
Og samtidig så har vi med U16-landsholdet nogle tilbud om at komme på nogle ture og blive bedre til at løbe orienteringsløb i en ung alder i forhold til, hvad vi har haft tidligere. Og det gør, at vores største talenter, de får også nogle resultater med sig i en lidt yngre alder, end de har gjort før. Claus Bloch, VM bronzemedaljevinder på dansk grund i 2006. Den mest succesfulde sprintløber, vi har i dansk orientering, eller har haft i dansk orientering. Hvad er dine forventninger til i dag? Det er helt klart en medalje, men en sejr vil sidde godt. Hvad med VM-forberedelserne? Skrider de på, som de skal? Det synes jeg, ja. Det er årets store mål, og ja, træning går planmæssigt. Og, ja. Hvis man sammenligner med vinteren 2006, altså det år, hvor du vandt en bronzemedalje til VM, hvordan er 2010-vinteren så? Jeg var noget bedre løbende dengang. Det er der ikke noget at sige til, for der havde jeg jo brugt 3 år på at bare træne mod den ene konkurrence, uden at have arbejde ved siden af. Nu har jeg trods alt fuldtidsarbejde ved siden af, så alt andet lige, så har restitutionen og opladningen ikke kunne være helt den samme som dengang. Selvom du har en bronzemedalje, VM-bronzemedalje fra 2006, så er du ikke en del af det danske landshold. Hvordan er det i dine forberedelser? Jamen, det har på sin vis ikke nogen betydning, fordi dengang, at jeg tog den bronzemedalje i 2006, der var jeg heller ikke en del af landsholdsgruppen. Så jeg er vant til at klare mig udenfor, men det, der er svært nu her, det er, at man ikke har adgang til det støtteapparat i forbindelse med IMT, det idrætsmedicinske team. Det er det, der er hårdt at undvære. Og det er det støtteapparat, som støtter op om, hvis du får en skade eller lignende. Hvad gør du så, når du ryger ind i problemer af den art? Ja, så skal jeg i princippet ned til min læge, og så skriver han henvisning, og så går der en måned, inden jeg kan komme til en eller anden, som så måske ved noget, eller skal sende mig videre til en tredje. Det er jo sådan, virkeligheden er, hvis ikke man kendte nogen, der og stadigvæk havde nogle forbindelser. Så på trods af, at du ikke er en del af landsholdet, og at du har et fuldtidsarbejde, så satser du stadigvæk på VM i Trondheim til sommer. Hvad er din målsætning med VM til sommer? Det er helt klart en top 10 på sprinten. Mikkel Lund, dagens vinder på DM Sprint. Er du overrasket? Nej. Det kørte som planlagt? Ja, formen har været rigtig god længe. Altså, jeg har jo trukket sæsonstarten. Der er mange af de andre, som har konkurreret en måned nu, og jeg har først lige begyndt nu her. Og jeg har trænet rigtig godt hele vinteren. Det er en af mine bedste træningsvinter nogensinde. Så jeg er ikke overrasket. Altså, jeg har ikke helt den der flyd i orienteringsteknikken endnu, som jeg får på mit bedste, men jeg vidste, at formen var rigtig god, og hvis jeg gjorde de rigtige ting, så skulle jeg også kunne vinde det her. Hvad er din umiddelbare oplevelse af terrænet og banen her på Nyborg Vold? Jamen, det er jo super fedt område med voldene og de gamle gårde inde i byen, og krævende bane. Man skulle være skarp hele tiden, mange poster, mange retningsskift, tage de gode vejvalg, og så virkelig lægge for land. Du har ligget helt i top i verdenseliten og også vundet flere internationale medaljer. Hvad er dine ambitioner for 2010-sæsonen? Jamen, det er jo det VM i Trondheim, som er hovedmålet i år. Det bliver et andet VM på hjemmebane for mig, hjemme jeg bor i Oslo. Og den sprint nede i Trondheim Centrum, det er virkelig en, der passer mig godt, som jeg glæder mig rigtig meget til. Men ellers er det også EM i Bulgarien, som bliver et delmål på vejen. Landstræner Åke Jønsson sagde, at sprintområdet her, det mindede lidt om det, der bliver i Trondheim. Er det korrekt? Ja, det er det. Altså, der bliver det også gamle bygård og en del park og en fæstning helt på toppen, hvor der ligesom er en stejl skrænt ned mod selve centrum. Og jeg er god til at løbe nedad, så det er noget, der passer mig godt. På tredjepladsen på bronze, Vasja Simak, Farum OK. Nummer 2, Senior Heiskov Mogensen, OK Gren Aarhus. Og vinder dansk mester, Maja L. OK Husæs. Her bliver det bronze til Christian Bovak, Silkeborg. Sølv til Tue Lassen, Forborg. Og dansk mesterskab til Mikkel Lund, Forborg.